Ja, velkommen til webinaret om microlearning eller mikrolæring, som det også hedder, og hvor jeg vil fortælle dig lidt om nogle interessante ting inden for det. Jeg tager lige og sætter billedet på igen, så jeg kan lige vise mit ansigt. Jeg hedder Charlotte Sederstrøm, og jeg har virksomheden IT Univers. Vi udvikler e-learning og microlearning og andre digitale læringselementer. Og det i dag, det er altså mikrolæring eller microlearning, som jeg vil give dig nogle eksempler på, og jeg vil også vise dig, hvordan du kan lave det selv. Du er meget velkommen til at skrive spørgsmål i chatten, eller i sådan, der er også en spørgsmålsknap, og så skal jeg besvare dem. Jeg holder øje så løbende, og du skal vide, at jeg optager det her webinar, men hvis du skriver noget, gør noget, siger noget, så bliver det klippet ud. Så du kommer ikke til at lande nogen steder på nettet, hvis du siger et eller andet eller gør noget. Så velkommen til, og så skal lad os komme i gang med det samme, så jeg kan vise dig nogle gode ting her. Det er sådan, at microlearning har jo været i gang i nogle år efterhånden. Det er jo egentlig ikke sådan helt nyt, fordi vi har altid lavet små læringsstumper til vores kursister eller studerende. Men nu har det fået et navn, og der er sådan blevet arbejdet lidt omkring at finde ud af, hvad det egentlig er. Altså prøve at definere det og finde ud af, hvad det går ud på for nogle forskellige former, efter vi har fået digitaliseret så meget. Så det er det første, hvad er det, og hvilke typer findes der? Altså hvad kan vi bruge af redskaber til at lave noget? Og så selvfølgelig vigtigt, hvorfor er det en god idé? Hvorfor virker det? Det er noget med læringseffekten, og så vil jeg... Vigtigst nok af alt, det er, at jeg vil simpelthen vise dig, hvordan du kan lave noget selv. Fordi det er jo det, der man har brug for, som... jeg skal lige se, om der er lyd på. Det er der. Der var bare lige en knap, der lige sagde noget. At der er PowerPoint, vi har jeg valgt at bruge. Man kan bruge rigtig mange forskellige værktøjer, men altså, jeg har valgt PowerPoint, fordi det er det, mange undervisere har adgang til. Der findes masser af dejlige apps og programmer til at lave videoer og e-learning og alt muligt med. Men det er ikke så ofte, at undervisere har adgang til enten at købe det, eller at have simpelthen fået en licens til det. Så PowerPoint kører jeg meget rundt om i dag. Og til sidst, så inden vi lukker, det er klokken 12:30, så er det noget om infografik, og der er altså et flere forskellige sådan nogle webbaserede programmer, man gratis kan bruge til at lave noget infografik. Så det er planen, og så lad os kigge på noget af det. Det er et læringselement, og der er lidt uenighed omkring, hvor lang tid sådan noget må være, før det stadigvæk er mikrolæring. Jeg siger 5 minutter er maks. Nogen siger 15 minutter, men jeg synes, det skal være meget kort. Så 5 minutter, det er der, hvor man kan fastholde opmærksomheden på sådan et element. Det kan være et selvstændigt element, altså en eller anden inspiration, en eller anden, som man ved, at målgruppen vil have gavn af at træne eller at få den information omkring det. Det kan også være noget, der er i forbindelse med et læringsforløb, altså hvor man undervejs dropper sådan nogle mikrolæringselementer ind for at fastholde og træne noget af det vigtigste i et læringsforløb. Og det er det, det er snedigt til, fordi det er noget, alle kan overkomme og lige få en lille genopfriskning eller få en lille øvelse i noget af det vigtigste faglige stof, man har gennemgået. Så hvad kan det være for nogle typer? Ja, der er sådan en i hvert fald model her, som jeg får overblik af og kan, ligesom når jeg skal vælge at sige, nu har jeg brug for at lave noget mikrolæring, så skal jeg tænke igennem, hvad kunne man finde på at lave? Ja, jeg kunne lave en tekst. Jeg kunne simpelthen bare skrive noget og lægge det ind på en blog online. Og det er typisk, hvis jeg har en idé, jeg gerne vil give videre, eller en historie, jeg vil fortælle, hvor folk skal ligesom få en eller anden aha-oplevelse af det, eller noget, der er nice to know. Og det kan være velegnet, det kan også være en decideret tutorial, man laver på som en PDF, eller lægger på et intranet. Og jeg har skrevet eller har sådan en ur med streg over, fordi det er jo afhængigt af sådan noget tekstbaseret noget. Det er jo afhængigt af, hvor hurtigt folk læser, om de skimmer det, eller de læser det grundigt, så der er ikke noget tid på sådan noget. Og det er der heller ikke på infografik. Det er jo en plakat eller et eller andet, der også kan være, det kan også være digitalt, som er mere baseret på noget grafik, der giver overblik. Det kan være en proces, man tegner, som giver lige et overblik, når det var det, det handlede om, eller en detalje, man udfolder på en eller anden måde rent grafisk, så det giver forståelse.
I den anden afdeling, der er uret på, det er video. Det kunne være mikrolæring, en lille video, man optager. Det kan enten være, man selv fortæller noget. Det kan også være en tutorial eller noget andet, der er bare, hvor der er nogen, der fortæller, og der foregår noget på skærmen. Og det kan ses på telefonen, eller det kan ses på en skærm på PC eller noget, ikke? Det kunne også være e-learning, og forskellen mellem video og e-learning, det er, at i e-learning, der har vi noget interaktivt, der kan folk klikke på noget, prøve, der kan være nogle opgaver, man skal løse, en case, man lige får, hvad vil du gøre her, og så er der nogle forslag, og så kan man drag drop eller et eller andet, og få noget feedback, så man lige får at vide, nå ja, det var sådan, det var. Så e-learning video, der er noget afmålt tid, fordi der er typisk noget speak på, sådan så det har en varighed. Så det er lige sådan kort fire forskellige måder at lave microlearning på. Nu skal du se nogle eksempler, fordi så er det nemmere at lige kunne adskille dem fra hinanden. Den første her, det er en tekst, altså den første af de venstre hjørne, jeg havde. Tekst, og det her, det er et eksempel på sådan en tutorial, hvordan beskærer man et billede i PowerPoint. Og der er vist, hvordan det kunne se ud før og efter, når man har beskåret og fået det til at fylde hele sliden. Og så er der opskriften på det. Og det er jo sådan ganske kort sådan en vejledning, tekstbaseret. Og den kan jo være rar at få, hvis man lige tænker, nå ja, det var sådan, man gjorde. Går jeg tilbage igen. Så det var tekst. Hvis jeg nu siger video, hvad kunne det være så som eksempel? Jamen, der har jeg lavet en lille film her for at vise dig noget. Det kunne være en film her, jeg har om, at Bruger du websider, hvor du skal logge ind for at få adgang til særlige medlemssider eller funktioner? Guld Kunde kan hjælpe dig med automatisk at udfylde login-oplysninger. Altså, hvor jeg har en skærmfilm op her til. Her logger jeg ind på Zland med mail og adgangskode. Og så kan man lave du kender nok denne dialogboks. Og markere vil du gemme adgangskoden? Så det var sådan også en slags tutorial, hvordan finder man adgangskoden i Google Chrome. Den ligger jo på vores IT-universets YouTube-kanal, hvis du er blevet nysgerrig efter at se hele filmen. Så det var et eksempel. Hvad så med e-learning? Jamen, jeg har lavet en lille slags quiz her i PowerPoint, og det er et spørgsmål, og der er sådan en slags multiple choice, eller det er det, med fire svarmuligheder, så kan man klikke på det, man mener, der er rigtigt. Så når jeg klikker på, at microlearning er noget til børn, så får jeg at vide, at det var ikke rigtigt. Og så får jeg at vide, hvad det rigtige svar er, og så kunne der måske være link til en film, hvor man får uddybet forklaringen. Og kunne jeg gå tilbage, og så kunne jeg sige, det er den her, så var det rigtigt, og jeg kan stadigvæk se filmen for noget uddybning. Så det er sådan noget, hvor der er lidt navigation i, noget e-learning, hvor der er noget feedback på det, jeg reagerer på. Ikke? Det er også lavet PowerPoint. Så er der inde i infografikken, det kunne se sådan ud, en form for plakat, hvor det er fem trin til at lave microlearning, og der er sådan det mere grafisk orienteret med sådan nogle trin, så man får et overblik over en proces. Det er det, det er godt til. Så det var lige nogle korte eksempler på, hvad microlearning, hvordan det kan tage sig ud med forskellige udtryk, om det er tekstbaseret, eller det er mere videobaseret, eller interaktivt. Men hvorfor er det en god idé at lave det her? Jamen, det er en god idé, fordi vi kan give et input til folks tanker, så de kan få samlet brikkerne, og de kan fokusere på, hvad var det, der var det vigtigste. Og det er det, microlearning kan gøre, man lige får samlet, hvad er det vigtigste, hvordan var det lige processen var, eller hvad var lige den her detalje, du skal være opmærksom på. Fordi vi får jo rigtig mange indtryk hele tiden, og hvis man er i et læringsforløb, så kan det være svært måske at fokusere på de vigtigste ting, og det kan vi hjælpe med ved at lave sådan nogle microlearningsbidder, der lige sætter fokus på, hvad er lige definitionen af det her, eller hvad var det, du skal gøre i den her situation. Det allerbedste, det er jo, hvis man lader de kursisterne eller de studerende selv lave deres egen microlearning, så får de virkelig høj læringseffekt ved selv at skulle udtænke, hvad er det, der er det vigtigste på det, vi har lært i dag, og så lave det koncentreret i 5 minutter og pille noget ud. Men det er jo ikke altid, det er muligt. Det kan også være, at der er nogen, der jo gør det bare af sig selv. Men jeg oplever også, når jeg fremstiller microlearning til noget af det, jeg underviser i, så bliver jeg faktisk mere præcis på de pointer og det, jeg ligesom formidler eller underviser i. Fordi jeg selv skal snit til og være meget kort og bruge de værktøjer, der er bedst til det, om det er film, eller det er noget mere grafisk, eller det er tekst. Så det er godt for både dem, der skal lave det, og dem, der skal kigge på det, hvis man laver det grundigt og gennemtænkt, hvad det er, det, man skal med det.
hvad er det, man skal lære. Og vi kan lige sådan læne os lidt ind i sådan nogle af dem, der har forstand på sådan noget med omkring, hvad der skaber læringseffekt. Bjarne Valgren og Robert Brinkerhof, som jo har undersøgt, hvad er det, der skal til for, at folk husker noget og bruger det i deres arbejde bagefter. Og det er jo, at de her læringsforløb og det, man lærer, det skal sættes i relation hele tiden i arbejdssituationen, så man ikke skal have problemer med at overføre det lærte til, når man skal bruge det. Så jo tættere, at mikrolæringen også er på den verden, man skal bruge den viden i, jo bedre virker det, så den her transfer, den er enkel for brugeren. Så det der med microlearning kan jo fint lægges efter et læringsforløb eller et kursus, som sådan en opfølgning, når man sidder tilbage i arbejdssituationen og skal til at bruge det, så er det tit noget helt andet, end da man var på kursus. Og så er det her med at lave en mikrolæring, der lige får fokus på det. Og det er der en anden, der hedder Art Cohn, der også har arbejdet med, og med sådan nogle memory boosters, hvordan man kan genkalde folk. Det giver enormt høj læringseffekt, og han har lavet noget videnskabeligt på det, at 2 dage, 2 uger, 2 måneder efter man har haft en læringsseance, hvis man så giver folk noget, en lille microlearning-bid, så kan de altså hurtigere genkalde og få brugt det, de har lært i meget højere grad, end hvis man ingenting gør. Så den der eftereffekt, kan man sige, den er enormt vigtig, når man skal lære noget, at man hjælper folk til at huske på det. Så det var sådan en lille historie om, hvordan eller hvorfor det virker det her. Det er en god idé at bruge nogle kræfter på at lave nogle mikrolæringssekvenser til ens kursister eller kolleger eller studerende. Men så er det jo det vigtige, det er, hvordan laver man det her? Når man ikke har måske så meget tid, og man ikke har så mange værktøjer til det, så hvordan kan vi med PowerPoint lave noget, der gavner vores brugere? Jeg har fundet nogle eksempler her, jeg vil vise dig, og hvordan jeg har lavet. Først en video, hvordan jeg laver det. Hvis jeg for eksempel har en eller anden sekvens, hvor jeg vil gerne gemme det som film, hvor jeg speaker ind over. Det kan være en slide, jeg har lavet, hvor jeg har en eller anden central modelfigur, et eller andet, som jeg tænker, den kunne de have gavn af lige at kunne gense. Så kunne jeg lave en film med den. Nu skal vi se. Jeg har lavet en lille film om en film her, kan man sige. Jeg har optaget inde i PowerPoint, så jeg bare kan fortælle, mens jeg får vist, hvordan jeg gør. Så kan du se. Og jeg skal også sige, at jeg optager jo netop webinaret for, at hvis du om 2 måneder tænker, ej, det vil jeg godt lige prøve, nu kan jeg ikke huske, hvordan det er, så kan du finde webinaret inde på IT Universets YouTube-kanal, og så lige finde det her webinar, og så kigge igen, hvordan var det, jeg lavede det her. Så det er det. Men jeg har lavet en lille film om, hvordan man laver film i PowerPoint. Det er en almindelig slide, jeg har lavet med en figur, og så når jeg sætter den her film i gang, så kan du se, hvordan man bevæger musen rundt. Så jeg går op og lige vil lave noget for at hjælpe brugeren til at holde øje med, hvor vi er henne i den her figur. Så jeg sætter sådan nogle små stjerner ind bare. For der er 4. Det her, det er en sort model, som handler om sådan noget virksomhedsanalyse. Og der er sådan 4 ting, man skal finde ud af, hvordan det står til. Hvad styrkerne er i virksomheden osv. Så jeg laver simpelthen lige 4 stjerner, som jeg så sætter en lille animation på, så jeg kan, mens jeg fortæller om den, så kan man se det den her, jeg fortæller om nu. Det kunne også være en pil eller en anden markering. Jeg sætter en udtoning på og af, så man kan altså sige, nu kommer den stjerne på, så går den væk. Så kommer den næste stjerne ved W, så kommer den ved O'et, den kommer ind, og så går den væk igen, og så videre. Det kan jeg styre med musen, når jeg optager. Så nu har jeg lavet sådan en animation på dem alle 4. Så skal jeg til at optage filmen. Så går jeg i slideshow-fanen og vælger optag. Det kan være lidt forskelligt, hvad det er for en version af PowerPoint, du har. Men her ser den, hvis jeg sidder med 2 skærme, så kan jeg altså tjekke, hvilken mikrofon, og hvis jeg vil have et lille billede af mig selv med kameraet nede i hjørnet og sliden kørende, så kan man det også. Men det forvirrer tit, altså det er ikke så velegnet, hvis det er en for eksempel model. Så skal man ikke sidde og kigge på mig. Så jeg trykker start, og så går optagelsen i gang. Så tæller den ned, og så er vi i gang. Så begynder jeg simpelthen bare at fortælle, nu skal du høre sådan og sådan og sådan. Og så klikker jeg en gang her, og så kommer den første stjerne frem og siger S'et. Det står for styrker, bla bla bla, bla, her skal du, og så videre. Og så kører jeg videre, fuldstændig som hvis jeg stod og holdt et PowerPoint-show i et lokale med nogle deltagere. Og når jeg så er færdig med den sidste, så er der ikke mere at sige. Altså at sige, det var SWOT-modellen, den fik du lige her en gennemgang af på 3 minutter, for eksempel. Og så lukker jeg her.
Og så når jeg kommer tilbage, lukker vinduet, så kommer jeg tilbage på min PowerPoint-slide, og der kommer sådan et lydikon på dernede, fordi jeg jo har talt ind over. Nu skal jeg bare lige tjekke den, så kan man jo altså høre den igennem. Og så skal jeg lige vise den her, fordi så vil man så kunne høre den speak, jeg vil have indtalt. Og så tjekker man, om alt er godt. Og hvis det er det, så kan man gemme hele den her fil som en film, sådan en MP4. Så jeg trykker filer og gem som. Og så skal jeg, det vigtige her, det er, at jeg skal ikke gemme den som en PowerPoint, men jeg skal gemme den som en MP4, altså formatet for en video. Og det sker hernede, at jeg vælger videoformat. Så får jeg både billede og de her speaking samtidig. Så skriver jeg bare sort og så videre. Og så skal man være lidt tålmodig, afhængig af, hvor meget man har talt. Så skal man lige sørge for, at den er færdig nede i bunden, for at man ikke bare lukker, fordi så bliver den ikke dannet. Så når den er færdig, så er det det. Og så sker der det, at jeg kan simpelthen få den, så ligger den så på skrivebordet som en MP4, jeg kan distribuere på intranettet, eller på en YouTube-kanal, eller Vimeo, eller noget andet. Og så kan jeg sørge for, at deltagerne får adgang til at kigge på filmen. Så det var en film. Så lad os prøve at se. Hvis jeg nu har en model eller en anden teori, men jeg godt vil have, at man selv skal kunne klikke i den, hvor det ikke bare er en film, man sidder og kigger, men hvor man har noget interaktivitet, altså noget e-learning-agtigt. Så kunne jeg jo lave den samme model, men så at man har dem som klikbare felter, de her. Se, når jeg har musen herude, så sker der ikke noget. Når snart jeg bevæger mig ind i feltet, så kan jeg klikke, og så kommer jeg til noget om styrker. Og så kan jeg navigere tilbage til menuen og vælge O. Altså så kan brugeren selv bestemme, hvad det er for en af dem, man gerne vil høre om. Det kan jo godt være, at det er lige præcis det med trusler, jeg ikke havde forstået. Så er der ingen grund til at sidde og se hele filmen igennem, før det kommer til T'et. Lad os se, hvordan jeg har lavet den her lille ting, for det er en PowerPoint-ting. Nu går jeg ud og viser PowerPointen her. Jeg kan se, at den består faktisk af 5 slides, den her sekvens. Der er selve menuen her, og så er der jo en for hver af de 4 bogstaver. Og det, der skal være, det er, at når man klikker i S'et, du kan se, der er en lille hjælpetekst, den er måske lidt lille, men der står, at den går til slide nummer 22, så når man trykker på S'et, så kommer man til den her med styrker. Så man klikker på den her, så kommer man til 23, hvor svaghederne står, osv. Hvordan har jeg så lavet de her felter? Fordi det er jo faktisk det, der det hele handler om. Hvordan får man lavet sådan en navigation i PowerPoint, så brugeren kan sidde og klikke i det? Og det har jeg altså gjort. Nu kan jeg lige lave et eksempel her. Jeg tager bare en figur, fordi der skal være noget, man kan klikke i. Fordi det her er et billede, og det kan man ikke bare klikke i. Man skal have det opdelt i 4 jo. Så jeg laver simpelthen en figur, og så er den jo den gule ramme omkring, så det er en ramme, jeg har lavet, så jeg har lavet sådan en eller anden gul, jeg ved ikke, om det er den der måske. Og jeg har ikke nogen udfyldning i den, fordi det ligger jo i billedet. Ingen udfyldning. Og så kan jeg lave sådan nogle stipler om, stiplede linjer om, fordi det er faktisk det, der er nemmest at få øje på. Og måske skal de være lidt tykkere, over land på, hvordan den der tegning ser ud. Så jeg altså laver sådan en figur, og den er det så den, jeg har lavet inden for alle 4 her. Og det, der så skal laves, det er, at jeg skal sætte en handling på, så når man klikker i den her figur, hvor der ikke er noget fyld i, så skal den springe til en slide. Og det er det, der er fidusen i at lave navigation i PowerPoint, det er, at man indsætter en handling. Så det er den her stjerneknap, der faktisk er nøglen til at lave sådan nogle slags e-læring i PowerPoint handling. Og så siger, hvad skal der ske, når man klikker med musen? Jamen, der skal man linke til, og alt muligt, man kunne også linke ud på en webside eller sådan noget, men jeg ser til en bestemt slide, og det her, det er så slide 22, jeg vil linke til, når det er S'et for eksempel, det er det, jeg har lavet ved S'et, ikke? Så vil, når man klikker ind i den her, så går den til slide 22. Så det er simpelthen det, når man laver links ind i sådan noget her. Nu smider den lige væk igen. Så skal man huske at tænke igennem, man skal også kunne komme tilbage, så der har jeg lavet sådan en lille pil tilbage, så man ryger tilbage til slide nummer 21 heroppe. Og der kan man jo tage nogle, eventuelt nogle figurer, der er hernede i bunden. Der er noget, der hedder handlingsknapper, der er sådan nogle standard hjem og frem og tilbage og så videre. Så kan man bruge dem, hvis man kan lide det. Men det er altså det her med stjernen heroppe, og man binder en handling til et felt, når brugeren klikker i det. Det var det. Så lad os prøve at kigge på quiz med interaktive spørgsmål. Det er jo lidt det samme som det her. Jeg viste jer jo den her lidt tidligere på her i webinaret, der viste jeg den her oppe med en quiz.
Og jeg havde det her spørgsmål, hvad er microlearning? Og så var der fire svarmuligheder, sådan multiple choice. Og den er altså lavet håndholdt, kan man sige, inde i PowerPoint. Jeg har lavet tegnet fire bokse, og så skrevet et svarmulighed i hver af dem. Og fuldstændig som den med SWOT-modellen, så har jeg lavet, når man klikker på den her op, så går man til nej, fordi jeg har en nej, og jeg har en ja. Altså enten er det rigtigt, eller også er det forkert. Og de tre af dem er forkerte, og den ene er rigtig. Så når jeg klikker i den her, så går man til nej. Når man klikker i den her, går man til nej. Hvis man går til den her, så får man den rigtige. Altså slide 9. Og den her er også forkert. Så det er fuldstændig samme princip. Jeg har lavet en handling herinde bagved, at den går til linker til 8'eren. Når man klikker den, og den og den. Og hvis man vil lave flere sådan nogle multiple choice, så kan man bare kopiere, når man har lavet den en gang med de her, så skift svarmulighederne ud, ikke? Når man taster noget andet, så har man pludselig en hel masse små quizzer. Og så har jeg så også lagt et link ind til en film. Det kan man jo gøre. Og i stedet for, at det er en linker til en slide, så har jeg markeret den her figur her, og så linker den til en YouTube-film, hvis man siger, at vil du have noget supplerende om det, så kan du kigge her, ikke? Og igen navigation frem og tilbage, vil jeg prøve igen, eller gider jeg ikke, så kan jeg gå videre til næste spørgsmål for eksempel. Så det er altså en PowerPoint med en multiple choice, hvor der altså er interaktivitet, så man får en light e-læringsmodel, kan man sige. Det var det, jeg viste. Og så endelig vil jeg vise til sidst, at med den her, man kan også lave en helt simpel slags infografik eller en oversigt i PowerPoint, hvis man har taget et billede fra noget fra tavlen i undervisningen, og så kunne man jo knytte nogle kommentarer til og skrive ind på en slide, og så bare gemme sig med billede og sende, eller med et spørgsmål, en refleksion eller et eller andet, så det bliver, så der er sådan lidt at kigge på, ikke? Så det er en mulighed også. Nu skal jeg så lige vise dig noget om infografik. Det var sådan, jeg vil som endnu et eksempel på, altså som er uden for PowerPoint, men hvor der faktisk er nogle programmer, man kan bruge, hvor man kan lave for eksempel tre gratis. Og hvis man bliver helt pjattet med det, så kan man jo købe en licens. Det tror jeg ikke, det koster så meget. Men det er jo sådan, der er jo masser af tilbud derude på nettet. Så hvis man søger efter infografikprogrammer, så kan man måske finde noget, man bliver glad for. Men jeg har bare et eksempel her, der hedder Picture Charge. Det er en, jeg har lavet herinde. Og lad os lige prøve at kigge på, hvordan Picture Charge ser ud, når vi lurer ind her. Her kan du se, hvordan Picture Charge ser ud, og jeg har bare brugt den gratis. Så jeg har, når jeg rammer 3, skal jeg slette en, hvis jeg vil lave nogle flere. Så jeg kan bare hele tiden kun have en pulje på 3, når det er gratis. Det jeg kan med sådan en her, det er, at jeg kan editere den, og jeg kan preview den. Vi kan jo lige prøve at kigge på den her preview den. Den er så en, fordi det er en hvad hedder det, en, hvis den skal ud på noget elektronisk, så vil den blive sådan en lang en. Den her, den kunne måske være velegnet til at printe som plakat eller noget. Det kunne man overveje. Her er en anden en, som jeg er i gang med. Og det, der er fidusen i det her, det er, at jeg er ikke særlig god til noget grafik, derfor arbejder jeg sammen med en grafiker, når jeg skal lave e-learning. Men herinde, der er sådan nogle templates, så man kan ligesom tage nogle færdige nogen, og så gå ind og tror jeg skal lige starte rigtigt her. Hvis nu siger infografik, det er det, jeg vil lave. Så går jeg ind i infografik, og så ligger der bare en stribe af sådan nogen her, som jeg kan snuppe, og så gælder det jo om at finde en, der sådan er, der minder om det, der kunne være velegnet, hvis man skal bygge den lidt om, ikke? Man kan redigere den fuldstændig i stykker, hvis man, men det er jo nemmest, hvis man finder et eksempel, der ligner noget af det, man har brug for, og så går man i gang. Det jeg kunne vise, det var, hvis jeg nu går ind og editerer den her, som jeg sådan er startet lidt på, så kan du se, at det er sådan ret nemt at have med at gøre. Alle de her elementer er jo nogen, der er sat ind, så man kan delete eller skifte farver på, eller sætte andre elementer ind. Så det er jo simpelthen bare sådan nogle objekter, ligesom på en PowerPoint-slide, og så kan man bytte dem ud, og man kan skrive noget andet og sige, jamen det her, det, jeg vil hellere skrive noget andet, det er noget med microlearning osv., og så taster jeg selv. Og så redigerer man og ordner det sådan rent grafisk, hvad man gerne vil have, og flytter rundt på det, eller sætter billeder ind. Der er sådan en hel katalog med tekster og billeder og oversigter, hvis man vil have alt muligt, designelementer og sådan noget, så man kan putte billeder ind, og ja,
alle mulige fede ting, man bare kan trække ind og så placere og bygge den op. Men for at det ikke bliver for rodet, så er det en god idé at holde sig nogenlunde strikt til de her design-oversigter, som der er, altså de her templates, så man ikke får lavet noget sjusket noget. Fordi de er faktisk okay, dem der er. Og så kan man jo altså preview dem, og man kan også share dem. Og det er jo det, der er interessant. Det er, at jeg kan få et link, så jeg kan publicere den med en embed-kode, eller jeg kan lægge den ud på min Facebook eller noget andet forskellige steder, Google Drive osv. Og man kan også, hvis man gider betale lidt, så kan man også godt downloade den. Men her, der kan jeg godt, jeg har brugt min ration af download, og så kan man altså have den så på papir og sådan noget. Men det er sådan lidt, hvor interessant det er at lave sådan nogen her. Men det er fedt nok at bruge sådan en mulighed her, så man kommer hurtigt i gang med noget, hvis man skal lave noget grafisk og sige, det kunne være sjovt at lave en lille plakat, og så få printet, hvis man har et sted, man kan få printet dem, og så hænge op i undervisningslokalet, så vil det jo være rigtig dejligt. Og ellers kan man også lave plakater i PowerPoint ved at bare lave en slide, der er kæmpestor, og få den printet, eller man kan bruge sådan nogle Adobe Firefly-programmer osv. Og nu har jeg jo ikke sådan noget så meget i dag at fortælle om AI, men det er jo noget, jeg har rigtig meget gavn af til at lave noget billedmæssigt. Det her baggrundsbillede for eksempel, det er noget, jeg har lavet med kunstig intelligens, og bare bedt om at få lavet et billede med en computer og med et bord osv. Altså, man kan jo lave billeder ret nemt i dag, hvis man får lært at lave nogle prompts, der kan lave de billeder, man har brug for. Så man skal lige øve sig, så er der jo mange programmer. Jeg har nogle optagelser fra et webinar, for eksempel i januar, om AI-værktøj. Hvis det interesserer dig, så kan du gå ind og finde det inde på YouTube-kanalen.